Hej. Halløj. Hej med jer. I dag så vil vi bare vise en singleplayer, som vi har lavet lidt på i noget tid sammen med nogle venner. Er det ikke rigtigt? Jo. Ja. Og så William selvfølgelig. Inde på Magnus' server. Ja. Og der er IP til den i beskrivelsen. Der kommer nok også en anden video med den i. Ja, det er jo bare nogle skilt, jeg lige har lyst til at sætte. Og for det meste så har vi været væk fra det hele og bygge og minet, ja. Men så tænkte vi skal da filme det her. Men vi har bare brug for et hus. Vi skal vise, hvad vi har opnået. Og så fandt vi en landsby, og så byggede vi så et hus derinde og lavede lidt. Jeg synes, jeg rundt. Ja. Her er brønd. Er det rigtigt? Ganske simpelt og kedeligt, som den kan være. Vi kan lige sætte Fulbright på. Sådan. Vi bruger nemlig aldrig noodles, nej. Nej, overhovedet ikke. Og ja, hvad fanden er det egentlig? Der var en masse landsbyboer, vi havde fanget. Ikke så meget med dem, for at vi kunne købe noget af dem. Og så har jeg kedet mig lidt. Det skal William ikke se. Fuck, det ligner bare en kæmpe penis. Det var også meningen. Ui. Okay, jeg var ved at falde ned i hullet. William, prøv lige at komme hen til mig. Jeg er her. Prøv lige at hoppe dernede og taget. Nej. Au. Jeg har spist skelettet skød dig. Har du noget mad? Nej. Fuck dig. Du klarer dig uden det. Det er mig. Det er ham. Ej, jeg fik XP. Derfor har jeg kunnet chance med chestplate. Blast protection 3. Woohoo! Jeg har slet ikke en chance endnu. Nå, Selv har du også mere armor. jamen, vi har pisse meget diamant. Jeg ved ikke, hvorfor vi ikke har lavet. Det er jo heldigt at finde. Ja. Ja, det er sådan bare en normal by. Vi har ikke gjort så meget ved det. Jo, vi har farmet den på gange. Og vi har lavet ringklokke. Skal vi lige demonstrere ringklokken? Hvis du går ind. Den fungerer sådan her. Okay. Okay, så skal jeg lige komme herind. Jeg går nok lidt Åh. høre den. Nu går jeg ind i den sejeste by ever. Jeg skal lige slå lyd til. Sådan. Nu er jeg inde i den sejeste by ever. Jeg må hellere besøge ham, den dumme William. Puha, hvor han klam. Puha. Eller på. Hvad fanden? William? Hvad fuck har du lavet med ringeklokken? Jeg røg ud på den æg. Wow! Jesus Christ! Ja. Der er åbenbart en, der havde det lidt sjovt, var William? Fuck, man kan bare se sin tid. Tryk respawn tilbage til mig, så skal jeg se. Nej! Det er bare løgn. Hvad så? Jeg tror ikke helt vores hus døde. Selvom det var fuldstændig plat ude. Ej, okay, vi kan lige så godt indrømme det. Det her, det er min, det er min nye server, som vi har sat op. Vi kan jo lige så godt bare vise rundt. Og nu har vi, og Ikke det der med sindssygt. ringklokken, det er for dem, der nu er fuldstændig stokdøve, så kan de jo høre den hver gang. Ja. Så er det, fordi, det er jo synd for dem. Dem banker Du på, spawner så- derinde, og ja, ranks, så er der nogle forskellige rank. Du starter med at være bonde, og hvis du donater, så bliver du sådan en ridder. Så meget er der ikke ved det. Så er det sjovest at være. Og ja, det lagger lidt. Det er fordi, jeg filmer med fraps. Så er der mob arena. Der er 4 arenas. I kan se her. Og vi cheater overhovedet ikke, vel? Og mølle ting, som min ven Axel har lavet. Et hus. Han er ikke en god ven.
Den er luftballon ting, og så er VIP, det er sådan VIP shop. Der er nogle shops dernede, der er priserne rimelig dyre, men i VIP shop, der er de billigere, og der kan du også få andre ting. Bortset fra VIP shop. Og så er der et bitte luftskib. Ja, nå, så skal jeg lige... og så skal jeg lige sige, det her luftballon, der har jeg også lavet. Der er spawn, som sagt. Så er der PvP og parkour, og så er der map arena, og så er det sådan ikke så meget mere. Så kan du se, hvad du kan opnå herinde. Og til sidst kan du blive fri, altså. Fordi ellers er man både inde, og så til sidst bliver du helt fri for William. Og jeg er lykkelig. Jeg er lykkelig. Hvad spiller du også på Axels bror? Det er fordi, han er nar. Hvor er du henne? Er du der? Ja. Det er vores kære hjem. Home sweet home. Og jeg skal være ærlig at tage mit armor på. Døde du? Nej. Jeg er kreativ for fanden. Så bare, jeg var i guard mode, mener jeg. Så klog var du ikke. Jeg var bare gået i guard mode. Vi har